at det på bygget. Han vil sindssygt gerne gøre noget ved det. Jeg kan godt se, at vi har jo vores grundhold. Hvor er det fandme, at man tager det af? Genveje og sådan noget. Nej, jeg fandt ud af noget, som man ikke kan i... Som man ikke... Og der kan jeg after effect noget sindssygt. Tak. Hvad for en spil, det spiller? Det er hyldens. Så er det bare, fordi det er sjovt. Det er sgu ikke en miller.
den. Det gør jeg for 2 år. Yeah.